Mille er taget på jagt efter naturens grønne gaver. Gaverne gemmer sig i Uganda i Afrika. Her får hun hjælp fra mega seje mennesker og møder de vildeste dyr i jagten på de grønne gaver. Nogle af naturens gaver får vi så tit, at vi slet ikke tænker over dem. Sådan er det lige præcis med vand. Vand er livsnødvendigt. Uden vand vil vi simpelthen ikke kunne overleve. I Danmark har vi grundvand. Det betyder, at vi har vand i jorden. Men vand kan komme mange steder fra. Her, hvor jeg er lige nu, der bruger de vand fra en flod, som kommer fra en gletsjer, der ligger højt oppe i bjergene. Lige nu følger jeg altså stadigvæk efter en landmand, og vi er i gang med at krydse hans mark, hvor han altså dyrker sukkerrør. De herinde, de er faktisk klar til at spise, men de her stadig er babyer. På begge sider af de her marker, der er der en å herover, en å herover. Og der er åens vand kommer altså også op fra floden af. Og nu siger jeg, at det er en å. Men I kan nok regne ud, at hvis der kommer meget vand derop fra, så er det ikke længere en å, så bliver det næsten også en stor flod, der kommer hernede. Og den kan godt finde på at ødelægge markerne, så nu skal jeg se, hvad han har gjort, så det ikke kommer til at ske. Vandet er altså super vigtigt. Det er vigtigt for bondemanden nu, når han har hans marker herinde. Men det, der nogle gange sker, det er, at der kommer så meget vand, at det simpelthen oversvømmer markerne. Det har de fundet en løsning på. De er begyndt at plante bambus langs kanten af åen her. Og det er, fordi bambus har nogle rigtig gode egenskaber. Den er med til at filtrere vandet, så det bliver renere. Men den er samtidig også med til at stoppe vandet, når det kommer i store mængder, så det ikke vælter ind over markerne. Vand er super vigtigt, men for meget vand på én gang kan ødelægge bondemandens marker. Derfor har WWF plantet en masse bambus langs med floden. De holder på vandet, så markerne ikke bliver oversvømmet. Det her træ minder rigtig meget om noget, vi kender fra Danmark af. Det minder rigtig meget om et nåletræ, eller fyrretræ, eller grantræ. Og grunden til, at den er plantet her lige midt i sukkerplantagen, det er fordi, den er virkelig god. Den har nogle særlige egenskaber. Det er nemlig sådan, at sådan et træ her har nogle rødder, som suger vandet til sig. Det vil sige, at når der kommer regn, eller når der er vand ude i åen, så suger den vandet ind og gemmer på det. Og den gør også sådan, at jorden omkring bliver ved med at være fugtig. Og når jorden er fugtig, så er den god at dyrke i. Og derfor kan de altså se, at når de planter sådan nogle træer her, så bliver deres afgrøder meget, meget bedre. Noget andet, den også kan bruges til. Den kan bruges, når den engang bliver så stor, at den ikke skal være her mere. Så kan man fælde den, og så kan man bruge den til brænde. Og det er smart, for når man har sådan et træ her, så behøver man ikke gå længere op og ind i nationalparkerne og fælde deres træer. Som I nok kan fornemme, så kan man se, at jorden ser ret fugtig ud. Og det er altså ikke tit, den gør det i et land som Afrika, hvor alt er meget, meget tørt. Men når vandet kommer ind over her, så i stedet for, at vandet kommer forbi og tager alt det gode jord med, så stopper vandet hernede i de her kanaler, de her huller, de har gravet. Og så al jorden, der er hernede, suger vandet ind. Og så kan de altså løfte jord op fra de her kanaler og gemme det, og så bruge det, når de planter nye ting. På den måde, så holder de på jorden og på vandet. Nu kan bondemanden høste en masse dejlig mad og afgrøder på sine marker. Efter alt det, jeg lige har set og oplevet, så kan jeg altså nu engang konstatere, at vand er noget af det vildeste, vi har i naturen. Det kan altså både være med til at skabe det her, men samtidig så giver det også næring til alt liv på jorden. Ergo må vand være en af de vildeste gaver, vi får af naturen. Se med i næste afsnit, når Mille besøger et vandkraftværk. Vi ses!